Lærer! Løv, Susanne! Jeg løver, jeg løver! Hej med jer. Hej. Hvor er det dejligt at se jer. Er I klar til lidt lederrevy? Ja! Fedt, mand. Vi har lige fået lov til at varme op med et par sange for jer. Så jeg håber, I er klar til at komme lidt i stemning. Ja. Og vi er lederrevyens band, og vi hedder Horisonten. Mm. Ja, ja, ja. Så bandet er klar? Fedt. Den næste sang her, den tror jeg måske, der er lidt flere, der kender. Måske lidt det ældre publikum. Nu må vi se. Jeg mærker disse tider.
har givet mig lysten til at være den jeg er. Den gang jeg var alene, var det så svært at se, hvad der skulle til. Men det er så klart, når jeg ser på dig, hører hvad du siger og mærker det du giver. Du ved nok ikke selv, nej, nej, du er den, som gør, at jeg for dig bliver helt speciel. Den bedste tid er sammen med dig, lykkelig fordi jeg ved, når vi er hver for sig, at du er med en i. Ja, den bedste tid er den, vi har, hvor alting giver sig selv. Der plantede du et træ, så rigtigt og så inderligt, der vokser det hver dag. En gang var svære tider, jeg brændte vennerne af, havde ikke noget at sige. Men det er så lidt nu, når jeg ser på dig, hører hvad du siger og mærker det du giver. Du ved nok ikke min ven, nej, nej, du er den, som gør de andre, kan holde mig ud igen. Den bedste tid er sammen med dig, lykkelig for din. Jeg ved, når vi er hver for sig, du er med en af. Ja, den bedste tid er den, vi har, for alting giver sig selv. Oh yeah, oh, oh, oh. Det er den gør. Hæt lige op for Nikolaj på siden. Som du opnår i mig, det så gør, at jeg for dig bliver helt speciel. Den bedste tid er sammen med dig, lykkelig for dig. Jeg ved, når vi er hver for sig, at du er med en af de. Ja, den bedste tid er den, vi har, for alting giver sig selv. Oh yeah, oh, oh. Den bedste tid er sammen med dig, lykkelig for dig. Jeg ved, når vi er hver for sig, at du er med en i. Ja, den bedste tid er den, vi har, for alting giver sig selv. Oh yeah, oh, oh, oh. Det er den, ja. Mine damer og herrer, ledere og lederinder, forpersoner og bagpersoner og alt derimellem. Velkommen til Lederrevyen 2022, Den Frække Udsigt! I vil komme til at opleve musik, dans, sketches, drama, geder og kostymer. Alt dette sammensat til ære for jer. Læn jer tilbage, eller lad være med det, fordi I sidder på en bænk. Men spænd op i ballerne og maven, og gør klar til at pisse i bukserne på din side, mand. Giv en storslået velkomst til Lederrevyen, Den Frække Udsigt! Woo!
dig velkommen her i teltet. Vi har ventet på jer, nu er der revy. Anna, hun har strammet bæltet. Og Amalias bukser, de er ny. Og vi har skrevet sjove sange. Og en sketch om en uhyggelig gid. I skal ikke være bange. Men vi håber, I har modet med. Og det starter alt det frække. Første første række. Det kunne jo blive sjovt. Simon gav os lov. Har rykket som det plejer. Jon strammer, når jeg nejer. Er det det, som I vil have? Læderrevy i dag. Læderrevy. Det er sjovt at være på lejr. Så i telt og bygge møbler ud af pind. Men det går jo som det plejer. Og man trænger til at se lidt skin. Og I er kommet til de rette. Halat og lidt og hæmmeri. Det er ikke til at fatte. Men her er der ingen børneskrig. Alt det frække. Tørste på første række. Det kunne jo blive sjovt. Simon gav os lov. Har rykket som den plejer. Jon strammer, når jeg nejer. Langt væk fra børn og pligter. Fandt i læder og rytmik. Og fra bænken kan I endelig kigge op på en udsigt. Der er fræk! Når man har læder på, er man flot! Ja, hvis man ikke er for tyk. Ej, Morten! Hvad? Ej, Morten, det kræver faktisk rigtig meget mod at stille sig op på scenen, når man ligner en stor maskine. Ej, Im! Slap nu af, I alle sammen herre klamme alligevel, ikke? Og vi mangler stadig lige et enkelt omkvæd. Er I klar? 1, 2, 3. Ja, du tager alt det frække. Tøjse på første række. Det kunne jo blive sjovt. Simon gav os lov. Og rygtet og sammen plejer. Tun som er, når jeg nejer. Er det det, som I vil have? Der lader mig by i dag. Men jeg har du ikke sat din telefon på lydløs? Nej, undskyld. Det er altså Simon, der ringer. Ej. Landslagschefen? Ja. Shit. Jeg må nok hellere tage den. Ja. Hej, Simon. Hej, Amalie. Hvad så? Jeg tror måske, der er gået noget galt i kommunikationen. Ja. Jeg bad jer om at lave en lederrevy. Ja, det gjorde du. Ikke en læderrevy. Hvad? Ikke en læderrevy. Nej, vi troede bare, det var noget, du godt kunne lide. Hvorfor i verden troede du det? Vi har lavet lidt research. Hvorfor jeg er på landsleje? Det siger jeg ikke. Simon? Simon? Nå. Han har nok bare kørt gennem en tunnel på slitten. Okay, men skal vi så ikke bare tage og komme i gang med den her revy? Jo, lad os det! Ja, nu starter alt det frække. Tørste på første række. Det kunne jo blive sjovt. Simon gav os lov. Har rykket sig som den plejer. Jon strammer, når jeg nejer. Er det det, som I vil have? Der lader revy i dag.
I forbindelse med lederrevyen vil Lejerservice afsende en række servicemeddelelser som oplysning og vejledning til lederne på FDF Landslejr 2022. Det er med det formål at skabe en god lejeroplevelse for alle lederne. Her er den første servicemeddelelse fra Lejerservice. Hvis du synes, dine børn er lidt trælse og ustyrlige, og du leder efter et sted at være frivillig, hvor du ikke skal lave noget eller tage ansvar, så meld dig hos Lejerservice. Vi mangler stadig frivillige. Lejerservice. Griv en West og gør dit bedst. Hvad? Kan du heller ikke sove? Nej, jeg har ikke mere luft i mit ligunderlag. Mit det er bare sådan et skummet. Ja. Nå, ligger du også helt lysvågen og ikke kan sove, hva' kur? Ved du, hvad jeg lige lå at tænke på? Nej, det ved jeg ikke lige. Jeg havde simpelthen bare sådan en positiv andagsoplevelse i dag. Altså, jeg synes bare, børn, når jeg... Også de unge mennesker, de bare lyttede og var med og... Ja. Du ved, kur, det med at bruge sang på den måde, ikke? Det går bare lige... Ved du hvad, Bente? Det slår mig. Jeg husker, du at proppe kaffe i filter til morgen tidlig. Jamen, selvfølgelig gjorde jeg da det. Ej, det var godt. Ved du hvad? Så kan vi jo lige passe den lægge os til at sove igen. Michelle? Hvad? Hvad? Synes du ikke bare, det var mega grineren til andagt i dag? Ej, jo. Hver gang Bente sagde noget, så lavede Rasmus den der lyd. Ja, han var bare sådan, godmorgen, jeg hedder Bente. Og dagens modsord er... Amen. Kurt. Jeg tænker simpelthen lige, vi bliver nødt til at vinde morgendagen i morgen. Ikke? Jeg tænker bare, om der er noget, vi skal lave om, eller nogle strukturer, eller retningspunkter, eller et eller andet. Jeg har bare personligt kurt, ikke? Der er jeg bare ikke sikker på, at jeg får udtrykt mig klart nok i forhold til sådan noget med opvask og oprydning. Du ved, hvor vigtigt det er for børn i den alder med renlighed og regelmæssighed, at man ligesom får den sat på plads i den slags, så de kan... Ja, tænker du ikke det? Det har jeg simpelthen ikke lige tænkt over. Nej. Selvfølgelig har du ikke det, Kurt. Nå, men så tænker jeg bare, at vi fortsætter med den gode gamle, ikke? Ske og kop. Vaske op. Spritte hænder. Børste tænder. Ja, du kan den jo godt, Kurt. Hvorfor bruger du den så ikke? Ja, Bjørk. Hvem er jeg nu? Ske og kop. Vaske op. Børste hænder. Spritte tænder. Bente! Oh.
Kurt. Mm. Kurt, kan du ikke lige hjælpe mig her? Hvad nu? Jeg kan simpelthen ikke finde mine natbriller. Jamen, hvad fanden skal jeg gøre ved det? Jamen, du kan da lige holde en ting eller to. Åh, nej, det var ikke dem. De er for store til øjnene. Nå, hvad er vi så her? Nå, den må have ligget der noget tid, hva'? Nå, ja, det var fordi de der ris nede til medarbejderbespisning, de var ikke helt kogt i dag, så jeg tænkte, at det måske var bedre med lidt rød. Der var de samme. Tak for det, Kurt. Ved du hvad, så kan det være, at vi skal til at lægge os til at sove, ikke? Fordi vi kan jo ikke lægge her og sniksnakke hele natten, vel? Der er også en dag i morgen. Sov godt, Kurt. Ej, hallo, hvad laver du? Ikke noget. Jo, hvad laver du? Nej. Ej, jo, du spiser slik. Giv mig noget af det, din øjle. Nej, jo, din øjle. Giv mig noget af det. Det er mit. Du ved godt, du prutter, når du spiser lakrids. Det er mit. Giv dem til mig. Kom nu med dem. Så tag i pænt. Hvad siger du så? Kurt. Mm. Tror du, det er vores børn, der larmer sådan? Nej. Nej. Ved du hvad? Det er sikkert dem over for K19 af. Michelle? Ja? Kig lige. Okay. Tissemand! Nej! Så tøser, så er det sovetid! Ja, også dig, Kurt, ikke? Det var så punkt nummer 4.2 på FDF's ekstraordinære landsmøde 2022, hvor vi nu vedtog, at FDF's store projekt om flere kredse, det droppes til fordel for at dele alle kredse op med over 100 medlemmer i flere små kredse af maksimalt 50 medlemmer. Vi er gået langt over tidsplanen, som sædvanligt. Så vi haster videre til punkt 5, godkendelse af landslejerbudgettet 22, og til det har vi FDF's supplerende kasserer, Torben T. Alblind. Værsgod, Torben. Jeg er vant til, at man klapper ind til et landsmøde. Tak til dirigenten for ordet, der... Der er godt nok mange delegerede til sådan et landsmøde, hva'? Vi sidder her. Ja, jeg har jo simpelthen fået ordet her for at få lov til at komme med landslejerbudgettet for 2022. Jeg er jo, som I ved, valgt til den supplerende kasserer. Ikke fordi jeg er uddannet til det, men fordi jeg er frivillig og dum nok til at sige ja.
Det sker faktisk tit. Jeg er faktisk også medlem af det store, tidligere store projekt om flere kredse, har jeg siddet med i styregruppen for det. Jeg sidder også med i Ludo, vores uddannelsesudvalg i landsdelen, og også på det helt store klinge. Jeg er også kursusleder for seniorkursus Letten, har været jeg bestyrelse i FDF Dølle Mølle Mosevang, og så er jeg far til Peter nede i væbnerlejren. Har I set Peter? Nej, det har jeg har det heller ikke. Det er egentlig sjovt. Jeg bliver altid valgt til sådan nogle ting. Det er sådan nogle store forsamlinger som den her. Der er en eller anden godtroende sjæl, der siger, er der nogen, der kunne tænke sig at melde sig til det her? Jeg sidder og piller bussemænd. Jeg sidder, og jeg kan mærke, det er koldt. Jeg kan se derovre, der er et vindue, der er åbent, og du tænker, Torben, du er jo til alblind, og det trækker på dine skuldre. Så jeg er jo godtroende. Jeg rækker høfligt hånden op for at spørge, om vi kan lukke, og bam! Den skriger bare på Dorte Fogh, den her. Det gør den altså bare. Men hør nu, hvad? Vi er ved at løbe tør for tid igen. Vi er rigtig meget bagud. Det har taget 3 dage allerede. Nej, jeg har regnet på det, mine damer og herrer. I bliver nødt til at holde rigtig godt fast i jeres side, mand. Nu kommer der en masse tal på, hvad det er, I bruger på en landslejr. I bruger sådan set intet mindre end 2 millioner kroner på kioskarbejde. Og det er sådan noget så som... Det er det håndsprit, man bliver så tør om på fingrene. Sådan der, I bruger det på kokjo, I bruger det på chips, I bruger det på is, rigtig meget is og så videre. Det tænker jeg faktisk, de 2 millioner kroner, dem allokerer vi hen til nogle endnu billigere varer end så som kokjo. Vi køber ren sukker for pengene. Det er faktisk 18 kilo sukker per deltager her på lejren. Det svarer til 200 tons sukker, og dem kan vi sagtens få ind på en små 8-træk lastbiler. Det kører vi ind på den måde. Så tænker jeg jo, Torben, du er jo til alblind. Du kan godt regne det her ud. Igen, ikke fordi jeg er uddannet i det, jeg er faktisk frisør. Men 2 millioner tons sukker, det er jo immer væk rimelig mange kalorier. Ved I, hvor mange det er? Nej, men det gør jeg, fordi jeg har regnet det ud. Sådan helt ægte. Det er faktisk 773 millioner kalorier. Og så tænker jeg jo, Torben, du er til alblind, du kan godt lide at regne, fordi når du står og klipper, så du tæller jo, hvor mange gange du klipper. Det er faktisk 3,3 milliarder kilojoule. Så sidder der nogle voksne herude, kan jeg se, der godt ved, hvad energi det er for noget. Prøv lige at holde fast, mine damer her. Kilojoule til joule til watt til kilowatt til kilowatt-timer. 200 tons sukker, det allokerer sig faktisk til ind igennem en pilt, op på en generator, lav strøm for energien. Det giver faktisk 898.862 kilowatt-timer. Ved I hvad, mine damer og herrer? Ved I, hvad prisen er på strøm nu til dags, hva'? Hva'? Det var lige godt satans. Jeg troede, pris på strøm, det var sådan noget, der kunne få sådan nogle voksne, som jeg helt op i stødet, hva'? Det giver faktisk med en spotpris på 2,25 kroner, intet mindre end 2 millioner. Og 22.439,5 kroner tilbage, lige ned i foret, uden elafgift, uden moms. Det er kulsort, mine damer og herrer. Hvad siger I så? Hva? Tak. Jeg tænker lige at bevæge mig ned blandt publikum og få en underskrift på det her. Ja, det er jo ligesom 55 grader nord, det er jo også kun et partnerselskab, så vi skal betale skat af lortet. Nå, jeg skal lige have en ansvarlig her til at skrive. Dem er der ikke nogen af. Nå, jeg tager bare lige her. Dig, unge dame, jeg skal lige vide, er du over 18? Nej, undskyld, man må ikke spørge, hvor gamle kvinder er. Nej. Hvor meget vejer du? Nej, for helvede. Ved I hvad? Vi klapper den ind, mine damer. Jeg skal ikke gøre det. Tak for i dag. Nej, men nu er det så sådan, det er. Jamen, sidste gang var i 1991. Der var jeg jo ikke engang født endnu. Har FPF ikke holdt nogle lejre engang? Jo, det kan godt være. Men nu blev vi jo slået sammen i 1974, og det er immer væk et par landslejre siden. Synes du ikke det? Jo, okay. Hvad er du så sur over? Jeg er ikke sur. Hun er lidt sur. Jeg er ikke sur! Jeg undrer mig bare. Hvad undrer du dig så over? Jeg undrer mig over, at vi ikke har haft en kvindelig landslejrchef i over 30 år.
30 år. Mm. Det er jo mega lang tid, men jeg tror faktisk, at ham, der er landslagschef nu, han er ret nice. Nej, han er sikkert bare sådan en gammel, kedelig en, ligesom alle de andre. Ej, Morten Grusgaard er meget fresh, eller? Og sovende præst. Ved du overhovedet, hvem der er landslagschef nu? Nej, det ved jeg da ikke. Og det gider jeg faktisk overhovedet heller ikke at vide. Nå, det er ellers ham der... Simon? Simon? Ja, ja. Simon... Simon Stag... Simon Stagis? Ja. Er det... Det er ham med brillerne? Ikke? Ja. Jo, jo. Vi er enige om... At det er ham med... Det fyldte i fuldskæg, ikke? Jo, er det vel. Er det ham med de der øjne, man bare kunne kigge ind i helt vildt lang tid hen over en kop chai latte på Starbucks? Ja. Altså... Er det ham? Med så meget hår på kroppen, at man får lyst til at barbere det hele af og strikke det om til en trøje, så man kan tage den på og være helt tæt på ham hele tiden. Jamen, det ved jeg ikke helt, hvad jeg skal sige til. Er det ham med den der... Dad bod? Ja. Han skulle ikke gå mange gange rundt om min raftekonstruktion. Hår i hele hovedet og kroppen ligesådan. Mister aldrig modet. Han er min drømmemand. Tryggende mandemand. For nu har vi fået en lækker landslagschef med store stærke hænder. Han er modig, han er hård som stål. Landslagschef, jeg ved hvordan man tænder fire hjerter. Yeah!
Ja, goddag og velkommen til auktionen som følge af lukning af FDF Vester Dalle Mallebro Høj kreds, den tidligere syvende største kreds på Langeland. Dejligt at se, at der er så mange, der har mødt op og er klar til at byde på resterne, der nu endelig skulle forfindes i kredsen. Det kan jo være, vi har det. Jeres kreds lige står og mangler af ressourcer. Og jeg vil gøre opmærksom på, at når man ønsker at byde, så skal man række hånden helt op. Jeg kunne godt lige tænke mig at se, om I har hænderne med. Der var nogen, der havde dem med, ja. Pæne? Nej. Men okay. Godt. Jamen, jeg synes, vi skal gå direkte i gang med det første genstand, og det er sagsnummer 23-74-18-31. Det, mine damer og herrer, det er Dorte Prevelius. Hun er 44 år. Pildeleder. Nogle nøgleord dertil, det er, at hun er skør, farverig, pædagog, smilende. Kreative evner er, at hun kan bygge alt ud af toiletruller. Et citat fra tidligere medleder. Dorte lavede engang et raftebord ud af toiletruller. God idé, indtil det begyndte at regne. Ja, og kendetegn, det er, at hun er jomfru, og jeg tænker, at første runde, den åbner os på 10 kroner. Der kunne den er 10 kroner, er det 10 kroner, er 10 kroner, 10 kroner, 10 kroner, 10 kroner. Der var 10 kroner, der er 20 kroner, der du får den på 20. Fjerde, første, og anden, og 30 kroner, 30, første, anden, tredje, og solgt. Tillykke til kvinden med skæg. Giv hende lige en hånd. Fantastisk. Næste sagsnummer, vi går direkte i gang, det er 41-73-11-90. Det er Hans Dom Mogensen, 64 år. Han er væbnerleder. Han er kredsens pedel, og han er depotansvarlig. Bemærk, depot medfølger ikke. Nøgleord, det er, at han er træt. En gør det selv mand. Elsker, er god til at pakke en trailer. Elsker rafter og sort kaffe. Og så elsker han sin hund mere end sin kone. Og han er den bedste til at synge Sørøverkongen Jonathan. Og jeg synes, at runden er åben, og det er en startpris på 100 kroner. Min damer, 100 kroner, er det 100 kroner, 100 kroner. Der var 100 kroner der! Er det 200, 200, 200, 200, 300, 400, 400, 400, 400? Du overvejer, du der, du overvejer. Er det 500? 500 der, 500, 500 igen, 600. Han bider oven i hinanden. Hold op, hold op, første, anden, tredje, og solgt til manden, der sover på fjerde række. Giv ham en hånd. Nu hvor du er vågen, så skal jeg gøre opmærksom på, at Hans står ude bag ved at være at grave en fedtfælde, der er dybere end en halv meter. Det skal du lige have styr på. Fremragende. Og vi går i gang med næste sagsnummer. Det er 41-73-11-82. Det er Tim Dipsy Kimsen. Han er 26 år. Han er seniorleder. Han elsker ild, eksplosioner og er oppe at køre det meste af tiden. Bemærk, undgå kaffe. Han læser til lærer og har skrevet 13 masterlejersange, hvoraf ingen af dem er kommet med. Han ønsker at blive forbundssekretær og er derfor med i så mange udvalg som overhovedet muligt og forsøger at lave så lidt som overhovedet muligt, men han kan dog lave alt i en mikro. Et irriterende kendetegn det er, at han går i shorts hele året rundt. Og jeg synes, at runden for den energiske og utilregnelige studerende åbner på en krone, mine damer, en krone, en krone, en krone der, en krone der, en krone der, en krone. Det var faktisk, der er 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9, 10, ja, frem og første, anden, tredje, og solgt til manden med birkesiltænderne. Giv ham en hånd. Det, mine damer og herrer, det var aktionen for denne gang. Jeg skal gøre opmærksom på, at til næste aktion, som finder sted efter den 21. november 2022, der har vi en masse tidligere HB-medlemmer på hylderne. Husk, at som altid at følge vores Facebook-side, der hedder FDF Salg og Storskrald. Ja, og det var aktionen for denne gang. Mange tak. Her er en foruroligende servicemeddelelse fra Lejerservice.
Vi har via vores Godik-numsekameraer observeret en stigende hyppighed af lejrmave på landslejren blandt lederne. Vi anbefaler derfor at spise flere fibre og drikke mindre kaffe. Særligt i kredse med stressede ledere glemmer de at tælle, hvor mange skefulde bønner de kommer i kaffetrakten. Husk, hvis kaffen løber som sod igennem kanden, gør den det også, når den skal løbe ud af dig. Lejrservice. Vi ved lige så lidt som dig. Nå, hvem har vi så her, hva? En bitte en af slagsen i hvert fald. Ja, og sig mig, du kunne så godt tænke dig at være med i... Lejerservice! Er du klar på de prøver, der venter dig? Ja, ja, ja. Godt. Så lad os komme i gang. I lejerservice, der har vi en rigtig lang og hård arbejdsdag. Undskyld. Derfor er det vigtigt at indtage et helt rette mængde energi. Så vi æder hele tiden, og det skal du bevise, at du kan. Gør klar til den første prøve. Jan, find den frem. Hva? Jeg find... Nej, Jan. Find den første prøve frem, Jan. Mor. Når du nu skal til at æde, som vi gør, og drikke kaffe, så skal du i dag bevise, at du kan trylle. Sådan en bandit her væk på 20 sekunder. Kan du det? Ja, det kan jeg godt. Ja, ja! Men det er jo ikke seniorspot, det her. Det kan en være. Tror du så til gengæld, at du vil kunne trylle? Sådan en bandit her væk på 20 sekunder, hva? Den skulle blive meget flot i dag, hva? Ja, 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 det tror jeg godt, jeg kan. Der kommer mere. Det her, det er lejerservice. Tror du, at du vil kunne trylle? Ja. Mm. Åh, mere, Jan. Mere. Åh, ja. Sådan en satan her væk på 10 sekunder. Hva? Nej. Tror du nej, ikke det? Nej, hva? Nej. Første prøve. Failed. Ej. Nej, jeg er til de hurtige hernede. Jeg tror, han sagde, at der var til de hurtige hernede. Er du klar? Det. Er du klar til næste prøve, min lille påfugle? Ja. Godt. I lejerservice, meget her, skal vi jo dagligt vurdere afstanden på mellem 2 og 3.577 centimeter. Derfor er spørgsmålet nu. Kan du betjene... Le tomme stokke. Klar, mit lille stykke tang. Lav. Ja. Sværet. Sværet? Ja, sværet. Skal jeg ikke måle noget, du ved, sådan scenekanten her, eller de der sko? Eller... Lav sværet, min lille røde kælk.
Så lykkedes det alligevel til sidste forestilling. Din lille lort! Jeg tænker, den er god, Jan. Den er godkendt. Det ser sgu fint ud. Jamen ja. Flot klar. Mit lille halmstrå. Næste. Lav nu. To heste, der boller. Hvad? Lav to heste, der boller. Det ved du da, hvordan det ser ud, min tynde ven. Failed. Jan, vis ham lige, hvordan man gør. Det kan du fandme tro. Jeg kan godt glæde jer. Ved I, hvad det er? Det er god humor. Det er god humor. Og det er det bare. Det er det bare. Tak for det, Jan. Godt klaret, min lille beskidte spisepind. Næste og sidste og afgørende prøve. I lejerservice. Der får vi til dagligt rigtig, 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 rigtig mange spørgsmål. Ikke også, Jan? I hvert fald to. Det er jo to for meget. Derfor har vi selvfølgelig lavet... en bitte quiz. Hvis du lige stiller dig derover min lille tynde musetrappe, så finder jeg lige vores allesammens leksikon frem. Den lille blå. Første spørgsmål, det kommer her. Hvor skal man parkere, når man kører ind af anden afkørsel efter sydøstindgangen og efter 200 meter drejer til højre? Parkering nord. Failed. Det er selvfølgelig forkert. Når man kommer fra anden afkørsel fra sydøstindgangen efter 200 meter drejer... Failed. Ja, det var meget forkert. Jeg bliver jo selv bygget den, så... Det er godt nok til lejerservice. Når du kommer fra anden afkørsel fra sydøstindgangen og efter 200 meter drejer til højre, så kører du jo selvfølgelig imod ensretningen. Så bliver du... Så bliver du nødt til at sende den leder og eller forældre på en straftur hele vejen rundt om lejercenteret, indtil du til sidst eller nødigt kan lade dem parkere ude på fucking parkering ørkenmus. Ja, LLU, de har jo besluttet, at vi skal have en form for kreativ temaparkering i år. Og vi er selvfølgelig rigtig glade for nye og kreative inputs, der bare besværligt gør vores arbejde helt vildt! Ikke også, Jan? Jo, rigtig glade, rigtig godt. Glade. Så kommer det sidste spørgsmål. Kan du lide at have noget at rive i? Noget at rive i? Ja, noget at rive i, ikke? Altså gå til hånden og... lave nogle beregninger og sådan og sådan. Beregninger og sådan og sådan. Ja, kan du lide at arbejde? Ja, det kan jeg i hvert fald. Tillykke, og velkommen i lejerservice. Er jeg kommet med? Jamen, var jeg ikke helt uduelig? Jo. Den er allerede gået i stykker. Men om du kan noget, det går vi ikke så meget op i her i lejerservice. Bare du kan lide at have noget, du kan rive i. Ja, tak.
lejr kræver det en flok af folk med diverse håndværk og jobs. Vi kan løse alle jobs, de lette og de seje. I skal bare spørge os, for vi siger ikke nej. Så hvis du mangler ledninger, så trækker vi dem nu. Løber vandet ikke, er en samling nok i tu. Det at være i lejerservice er jo i sig selv vores helt utrolige svinehel. Og vi kan lide at have noget, vi kan rive i. Ja, vi kan lide, at det sætter os i sving. Ellers når hele dagen bare med river i. Ja, uden jer, ja, så sker der ingenting. Så kan jeg hjælpe i os glemmer. Og dit samlingstelt skal du ikke tænke på. Jeg er din held. Du skal bare tænde bål, sæt plaster på din pilt. Så skal vi nok sørge for at sætte op et skilt. Ja, vi er din parkeringsvagt, din tømmer og din far. Råk i vest og kejler, ja, vi har det hele klar. Det at være i lejerservice er jo i sig selv vores helt utrolige svinehelt. For vi kan lide at have noget, vi kan rive i. Ja, vi kan lide, at I sætter os i sving. Ellers når hele dagen bare med river i. Ja, uden jer, ja, så sker der ingenting. Så kan jeg hjælpe i os glemme, og husk mit føler ingen trods. Vi er lykkelige mandfolk bare en, siger tak til os. Og vi kan lide at have noget, vi kan rive i. Ja, vi kan lide, at I sætter os i sving. Ellers står hele dagen bare med ja, uden jer, ja, så sker der ingenting. Så kan jeg hjælpe i os venner. Husk, vi føler ingen trods. Vi er lykkelige, men folk bare en siger tak til os. Na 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 na. Her er en vigtig vejledning fra lejerservice. Da vi forventer regnbyger i de kommende dage, anbefales det at grave render rundt om jeres lejer. Ved nedbørsmængder mellem 2-10 mm anbefales en rendedybde på 10 cm, også kaldet lille rende. Ved nedbør mellem 10-50 mm anbefales rendedybde på 20 cm, også kaldet dyb rende. Nedbør mellem 50 og 100 mm anbefales en dybde på 1 meter, også kaldet skyttegraven. Nedbør mellem 100 og 200 mm anbefales en dybde på 2 meter, også kaldet Nilens dæmning, samt at binde dine pilte sammen i bunter af 5. Nedbør mellem 200 og 1000 mm anbefales en dybde over 5 meter, også kaldet Noahs mareridt, samt at evakuere alle pilte til Himmelbjerget. Tårnet er forbeholdt LLU. Ved nedbør over 1000 mm anbefales at droppe renderne,
endeligt få vækket dine seniorer, samt sende en snap til kongehuset, at dronningen skal komme og lukke lejren. Lejerservice. Slap af. Vi kan ikke engang stave til metro, meteorolog. Hallo Halli, se her kommer vi. Våd er regn, efter os tegn, vi vandrer bort fra byernes støv. Ud i det gulbrune løv, og mens vi går med lidt drøb fra våde træer, så kommer solen frem og lærer. Hallo Halli, se her kommer vi. Våd er regn, efterårstegn, vi vandrer bort fra byernes støv. Ud i det gulbrune løv, og mens vi går mellem myg, som giver os stik, kigger vi efter kirsten. Hold! Eksplosion kan holde 5 minutter, før vi begiver os videre mod modet. Oh, endelig, Hans. Det er bare så hårdt at vandre, ligesom med al den her bagage. Hans? Jamen, du mener vel ekspeditionsleder Hans? Okay, ekspeditionsleder Hans. Hvorfor er det egentlig, at vi skal finde modet? Jamen, det er da indlysende. Når man har mistet noget, skal man finde det igen. Og vi har mistet modet. Og modet, det har mange afskygninger. Det er ikke... Men... Hans, hvordan ser det ud? Modet altså. Hvad skal jeg kigge efter i min nye kikkert fra 55 grader lort? Er du ikke siddet og gået i min spot? Som sagt, mod har mange afskygninger. Det kan ligne vågemod, heldemod, modherre. Det kan sågar lige... Jeg tænkte på, Hans mand kunne også ligne sådan noget så som modne mænd. Det kan da godt være. Nu må vi vente og se. Modet skulle være at finde tæt ved modstrømmen og kan kun lokaliseres med den rette mængde modvilje og vågemod. Godt, eksplosion, vi skal videre. Men Hans, skulle vi ikke slå lejr? Undskyld, har jeg givet ordre til, at vi skal slå lejr? Og synes du, at det her det er sådan et oplagt lejrsted? Vi kan jo faktisk slet ikke være her for alle de her træer. Hvad for nogle træer? Det, kom. Vi kan slet ikke være her for alle de her træer. Det er de der træer. Så... Ja, eksplosion, vi hanker op. Ind på række. Ja. Eksplosion, videre mod. Nej, det var faktisk sjovt. Mod, hørte I det? Det var næsten sjovt. Den skal jeg lige huske, Hans. Okay, fremad, marsch. Hans, er du sikker på, at vi går i ring? Jeg synes, jeg så det der træ lige før. Shh. Jeg kan høre noget. Og det er nok bare mig, du kan høre igen, Hansemann. Og mærke. Ja. Høj. Hold da op. Sikkert er et fremragende sted at slå lejr. Jamen, vi skal have sat telt og et bål op. Ja, der var så et telt, ja, tak. Og et bål. Sæt i gang! Ej, altså. Ej. Den vandring, vi har lavet. Jeg er helt øm i mine ben. Det er helt vildt. Som at gå op og ned af Himmelbjerget 3 gange. Altså. Du kan bare lige sidde her og hvile dig lidt på mig, Hansemann. Au, au! Kirsten, min røv!
Hvad er det, du har i lommerne? Det er nok bare min store lommelygte, Hansemann. Om Kirsten, den er jo her. Så er det nok bare det snobrød, jeg gemte fra senere, måske. Om det er ikke for at være ubehøvlet, men den er jo her. Hvad fanden? Hansemann, så er det nok bare min store, fede, glinsende feltspade. Men Kirsten, den er jo ja, også her. Så er der vist stille leg fra nu af. Åh, jeg kan bare ikke få gang i det her bål. Skal jeg komme ind nu? Nej. Ud. Kan du ikke finde noget papir? Ja, nu. Ja. Perfekt. Så er der gang i bålet. Så. Nu. Slip mig lige. Tak. Her det er din. Så er der gang i bålet, og som når vi nu skal sove, så ved vi jo alle sammen, at kønnet skal sove hver for sig. Så de damer, I kan sove herovre til venstre. Men det vil sige mig, sover herinde. Godnat. Hvad var det? Det er en uhyggelig ged. Vi skal videre. Giv mig kortet. Hvor er kortet? Hvor? Her X-Pix-sektionsleder Hans. Tak. Men det er jo ikke kortet. Det er jo den avis, vi har taget med til at tænde op i bålet. Så det, jeg fandt ved din dunk, da du sad på Kirsten, det var ikke optændingsavisen? Hvad var det for en uhyggelig lyd, de hørte lige før? Hvorfor var Kirsten på vej ind i herrekabinen? Hvorfor har de alle sammen beigefarvet tøj på? Og hvad skal de nu gøre, nu hvor kortet er endt i bålet? Løb! Sluk bålet! Tarme er fulde af lort, I skal tisse nu. Trykket er stort. Pause! Ja, nu skal I ud og tisse. Pause! Mon, man kan få lidt at spise. Nu skal Morten ud. Stå ikke der og du. Vores sang er stadig. Når I kommer tilbage igen og har tomme tarme og friske ben, er I klar til at grine på ny af en sjov og modig lederrevy? Pause! Nu skal I ud og tisse. Pause! Vi skal ud og kisse misse.
Her er en servicemeddelelse fra revyen. Nu er der 20 minutters pause. Toiletter forefindes et sted. Gå efter lugten. Godik. Alt det, vi deler.